Rambøll Management Consulting er et internationalt konsulenthus med et nordisk afsæt og lokal indsigt. På vores kontorer i Skandinavien, Tyskland og Belgien er vi mere end 700 ansatte, inklusiv praktikanter og interviewere. Og som en del af Rambøll-gruppen har vi 10.000 kolleger i hele verden. Vores hovedkontor ligger i Ørestad i København. Velkommen indenfor. Vi oplever, at vi er betydningsfulde for en række store reformer og tiltag og lovgivning i Danmark. Den måde, vi gør det på, det er, at vi har en meget stærk teamkultur med fladt hierarki, hvor vi tror på, at det bedste argument vinder. Det er ikke stjerner på skulderen, der betyder noget, når vi sidder og har teammøder. Det er at søge den højeste kvalitet for vores kunder hele tiden. Vi tager vores nordiske arv alvorligt. Det betyder, at vi arbejder med afsæt i dialog, tillid og ligeværd, tilsat vindermentalitet og høje ambitioner. Men her er ingen spidse albuer, kun skarpe hjerner. Vi tror på åbenhed og insisterer på videndeling og teamarbejde. Kunderne oplever jo vores værdier ved, at de får nogle skarpe analytiske beslutningsgrundlag eller bliver udfordret i deres ledelsespraksis på en måde, der udvikler deres organisationer lige nu og her og på et meget stærkt grundlag. Vi står ikke til regnskab for aktionærer eller en snæver partnerkreds. Vi er ejet af Rambøll-fonden, og det gør, at vi kan tænke langsigtet i en kortsigtet branche. Vi sætter en ære i at udvikle vores egne talenter, og vi stræber efter at være blandt de foretrukne arbejdspladser for studerende og nyuddannede. Som studerende i Rambøll Management får jeg ret meget indflydelse og dermed også ansvar. Og det gør det på den ene side rigtig spændende og lærerigt, men samtidig også udfordrende. Atmosfæren hos Rambøll Management er helt sikkert præget af, at vi er så mange unge, at man hele tiden møder nye mennesker med nye inputs. Derudover er vi alle sammen jævnaldrende, ses til mange sociale arrangementer, og det er fedt at kunne kombinere det med et professionelt stykke arbejde. Det, at vi er et åbent hus med så mange kursister, det betyder rigtig meget for mig. Jeg er jo en konsulent, som både arbejder ude og hjemme, og når jeg er ude, ligesom i dag, hvor jeg sidder på Arken og er facilitator, så betyder det rigtig meget for mig, at jeg kan komme hjem til et levende, organisk, vitalt sted, der er fuld af mennesker fra alle mulige forskellige brancher. Fordi at jeg ved jo, at det fordrer, at jeg hele tiden skal stå højt på mine faglige tæer, men også at jeg har kollegaer, og det oplever jeg dagligt, som på den ene side udfordrer mig helt vildt på min faglighed, og samtidig inspirerer mig rigtig meget. Med vores størrelse har vi muligheden for at dyrke de ypperste fagligheder. For eksempel kan vi byde på Europas førende fagmiljø for evaluering og for systemisk organisationsudvikling. Vi udgiver bøgerne, de andre læser, og hvert år arrangerer vi toneangivende konferencer og studieture til London, Singapore og New York. Jeg startede i Rambøll Management for 5 år siden, og startede dengang som konsulent i IT Management. I dag er jeg seniorkonsulent og arbejder stadigvæk i IT Management inden for områder omkring IT-ledelse, IT-organisering og IT-strategi. Jeg arbejder med projekter både inden for offentlig sektor og for privat sektor. Det er fra små opgaver, der handler måske en budgetanalyse af, om vi bruger pengene på den rigtige måde, sammenlignet med andre i vores branche. Eller det kan være op til store sammenhængende IT-strategier. Vores kunder er lige så mangfoldige, som vi selv er. Hver dag hjælper vi med at skabe værdi i globale industrikoncerner og hos finansielle virksomheder, og vi sætter fingeraftryk overalt. Lige fra ministerier og styrelser til ældrecentre og daginstitutioner. Hvis du drømmer om at præge udviklingen af velfærdsdanmark eller at øge konkurrencekraften hos private virksomheder, bør du vælge Rambøll Management Consulting.